Jeg tænker, skal vi gå i gang, Ebbe? Ja. Yes. Og på første side her, der kan I se en vietnamesisk kloakarbejder, som tilsyneladende har arbejdsglæde. Så det kan man nogle gange godt på trods af omstændighederne. Så det I gerne skulle have med herfra, det er, at I skulle gerne have noget viden om motivation og arbejdsglæde. I skulle gerne have nogle værktøjer, have en hel masse værktøjer med til jer, og så også lidt inspiration til, hvor man kan lære mere henne. Så det skulle I gerne føle, at I går herfra med om en times tid. Programmet har vi inddelt i tre punkter, sidder man her. Og det er ud fra logikken, why, what, how. Altså, hvorfor er det her vigtigt? Hvad ved man om det? Og hvordan kan man gøre noget ved det? Så det er de tre spørgsmål, vi vil dvæle med. Mest ved hvordan og spørgsmålet med alle værktøjerne, og så også med, hvad vi ved om det. Og I er meget velkomne, som sagt, til at stille spørgsmål undervejs og til sidst. Og det kræver altså ikke nogen særlige forudsætninger for at være med. Den måde, vi har tænkt os at gribe det an på, det er, at Torsten stiller mig spørgsmål, og så svarer jeg, og Torsten kan så supplere en gang imellem. Og så har vi altså nogle få chats undervejs, hvor I bliver bedt om at skrive i chatten, og der skal man være en lille smule hurtig til at skrive, fordi at vi kun har en time alt i alt. Yes. Og bagefter så kan I få alt materiale elektronisk, både de her slides, vi viser, men også alle de værktøjer, jeg viser undervejs, dem kan I også få elektronisk. Og jeg har også uploadet nogle små videoklips til jer, som I også kan downloade bagefter. Og hvis der er noget af det, vi siger undervejs, som I kan relatere jer til, så er I meget velkommen til at skrive i chatten, ej, det kender jeg godt, sådan, eller det har jeg tænkt mig at bruge på den og den måde, fordi den form for videndeling og erfaringsudveksling kan være rigtig, rigtig gavnlig for de andre, der lytter med her. Og så er det meget, meget vigtigt, det lærte vi i går, at når du skriver i chatten, og det du skriver er til alle, så skal du vælge den her sådan, mulighed, der hedder All Panelists and Attendees. Så panelist, det er altså mig og Torsten, og vores teknikere, som sidder i baggrunden og hjælper os, og attendees, det er så alle deltagere. Og hvis man ikke vælger den mulighed, så ender man med kun at sende det til mig og Torsten, og så kan de andre altså ikke se, hvad du har skrevet i chatten. Yes. Så tager vi det første spørgsmål. Ja, lad os hoppe ud i det. Som du sagde, Ebbe, det første spørgsmål, det er jo det her med, når man er alene hen over sommeren, og er lidt isoleret, altså hvorfor kan det så være svært at opretholde motivation og arbejdsglæde? Og det svar på det har jeg skrevet her, og det handler dybest set om, og vi kommer tilbage til det, at vi har nogle grundlæggende behov, og hvis de behov ikke bliver opfyldt, så vil det typisk gå ud over vores motivation og ud over vores, hvad kan man sige, trivsel. Og der er altså nogle af de behov, som lider lidt her under coronakrisen. Blandt andet, vi har et behov for relationer, for tilhørsforhold osv. Og det jo kan være ret begrænset nu her. Og når sådan et behov bliver begrænset, så svarer det lidt til, at jeg er sulten, jeg vil gerne have noget at spise. Men hvis jeg så ikke kan få stillet min sult, jeg får ikke noget at spise osv., så har det selvfølgelig nogle konsekvenser. Min datter på 4, hvis hun ikke får noget at spise, når hun er sulten, jamen, så går hun hen og bliver småirritabel og svær at være sammen med. Så det har nogle konsekvenser. Og sådan har vi altså også nogle psykologiske behov, og bliver de ikke opfyldt, så kan det altså spænde ben for os. Så vi skal kigge på en behovsteori blandt andet, og vi har også nogle andre teorier med, som så godt nok ikke taler om behov, men stadigvæk nogle ting, som helst skal opfyldes, for at vi trives og er motiveret. Og det har vi så en del værktøjer med til. Så svaret på spørgsmålet er simpelthen, at der er nogle af vores grundlæggende psykologiske behov, som simpelthen ikke bliver opfyldt lige nu i samme grad, som det normalt bliver. Og det er altså noget det, der kan gøre det svært at holde gejsten hen over sådan en hel sommer. Ja, tak for det. Der er allerede et spørgsmål, der kommer her, jeg tænker, vi kan tage. Har vores behov ikke forskellig styrke ud fra vores personlighedstype? Jeg har ikke set noget forskning på det i forhold til personlighedstyper, men det er ikke alle mennesker, der har de samme behov lige stort, kan man sige, ikke? Så der er nogen, der kan have større behov for noget end for andre. For eksempel en af behovene, det er behov for autonomi, det her med at være selvbestemmende og blive medinddraget osv. Og da jeg var barn, jeg har en storebror og en lillebror, og min storebror, han er halvanden år ældre end mig, og han vil meget, meget gerne bestemme over mig dengang. Så jeg er hele tiden vokset op med, at du skal ikke bestemme, og jeg vil selv, og så videre. Og så jeg har måske fået et overdrevet behov for det her med autonomi, at der skal fandme ikke komme nogen bestemme over mig.
Og så er der måske andre mennesker, min ekskæreste, hun klagede i hvert fald over det, ikke? Altså, så vi behøver ikke alle sammen at have de samme behov i samme størrelse, men i udgangspunktet har vi nogenlunde alle sammen de her behov, som i en eller anden grad gerne skal dækkes, men der kan godt være nogle typer, som har mere behov for noget, end andre måske har. Det kan være, det er derfor, du er blevet selvstændig, Ebbe. Det ved jeg ikke, om du har sagt. Ja, det kan godt være det. Men jo, altså, jeg tænker, altså, bare lige for at spille ind her, det er jo det, behovsteorierne siger, at det er jo mere eller mindre universelle behov, som findes hos alle mennesker. Og så er det jo det, du siger, Ebbe, at der er nogen, der har det formodentlig mere eller mindre, ikke? Og der er du så et godt eksempel på det. Ja. Og man kan også måske, hvis man en periode ikke får et bestemt behov opfyldt, så kan det være, at man får en stor trang til at få lige præcis det behov opfyldt efterfølgende. Så lad os nu sige, at ens tidligere chef ikke har anerkendt en for ens kompetencer, så kan man lige pludselig blive meget, meget sulten på anerkendelse. Ikke? Så. Ja, og der bliver så stille. Nu tænker jeg lige om lidt, Andreas har et spørgsmål til, men jeg tænker, at vi kan hoppe ned i teorien, og så kan det være, det spørgsmål, det kan vi tage lidt samtidig med, fordi han spørger, hvad så med, hvis man er introvert eller ekstrovert? Men lad os lige vende tilbage til det så. Ja, nemlig. Men så har vi den i baghovedet, Andreas, så tak for det. Men jeg tænker, ja, lad os hoppe ned ind til det der, sådan, hvad I sådan kan gøre. Så er det selvfølgelig relevant, at vi lige får talt lidt omkring, altså hvad bør vi vide om det her motivation og arbejdsglæde? Ja. Og jeg har valgt at inddele det i to, så først kigger vi på motivation, og så bagefter kigger vi på arbejdsglæde. Så motivation først. Og der er en masse teorier inden for psykologi, der handler om motivation. Og jeg har valgt så en af dem, den hedder Self-Determination Theory. Det forkortes ofte SDT, og på dansk så kan den oversættes med selvbestemmelsesteori, eller ligesom det, der driver os, en teori om det, der driver os. Og den er faktisk ret gammel. Den er helt tilbage fra 70'erne. Og altså, det er faktisk lang tid at overleve som teori inden for psykologi. Der er mange teorier, der kommer og går, men den har altså overlevet i rigtig, rigtig mange år, og den er altså baseret på forskning. Og i Self-Determination Theory, der peger man på, at vi har tre psykologiske behov. Og det første behov, det er altså behovet for autonomi, som jeg nævnte lige for et øjeblik siden. Behovet for medbestemmelse eller selvbestemmelse. Det er ikke det samme som, at jeg vil være uafhængig og så videre. Fordi lad os nu sige, at min kæreste spørger om, kunne du ikke tænke dig at tage med til Miami på ferie? Så bliver jeg medinddraget, og så siger jeg, okay, men det vil jeg gerne. Så vil det godt være, at det er hende, der har, har foreslået det. Men jeg accepterer det ligesom, jeg bliver ligesom medinvolveret, så er jeg frivillig med. Så får jeg det behov opfyldt. Kan vi lige skifte til den næste? Jeg skulle til at sige, skal jeg ikke tage den her, Ebbe? Så det er altså behovet over til venstre på den her slide, og sliden det er et skærmdump af en video, som jeg har uploadet til jer. Det er sådan en lille pædagogisk video, der lige fortæller ganske kort om teorien. Så behovet for autonomi, og det er også derfor, at teorien hedder Self-Determination Theory, at det er altså noget af det, Som driver os, og det har vi altså behov for. Og selv i kollektivistiske kulturer, der har folk altså også det her behov for autonomi. De bryder sig heller ikke om, når der er nogen, der trækker noget ned overhovedet på dem. Så er der et andet behov, det er behovet for kompetence. At det, at man får anerkendelse for, det er super godt, det arbejde, du laver. Og det kan jo godt give lidt problemer nu her. Lad os nu sige, at man er dygtig normalt, men lige pludselig, jeg er normalt ude at holde foredrag, og lige pludselig så sidder jeg her, og så går min computer i stå, mens vi laver et webinar. Så jeg er ikke lige så kompetent nu, som jeg plejer at være. Og det er ikke sikkert, at man kan få den samme anerkendelse for sit arbejde. Det kan være, at man leverer noget dårligere kvalitet, end det man plejer osv. Så det kan være svært nogle gange at få det behov opfyldt. Og I kender godt det, at der på mange arbejdspladser, så er der masser af medarbejdere, der skriger på anerkendelse. De vil bare gerne have at vide, at det vi gør, det er udmærket arbejde. Og så er der den sidste, det er relatedness, hedder den på engelsk. På dansk kan man oversætte den med tilhørsforhold eller gode relationer. Så det, at man føler, at man hører til på arbejdspladsen, at man er en del af et fællesskab, og man har nogle gode, positive relationer. Og det er sådan tovejsrelationer. Så det er ikke nok, at der er en person, der hjælper de andre. De andre skal også gerne have lov til at hjælpe tilbage. Så det skal helst være gensidige relationer, hvor man kan noget sammen. Det virker bedre, end at det hele tiden er den ene, der giver og giver og giver. Så det er tre grundlæggende behov, siger den her teori, og det har vi ret god dokumentation for. Og hvis bare en af de her behov ikke bliver opfyldt under den nuværende situation, så vil det typisk gå ud over ens motivation, og det vil typisk gå ud over ens trivsel.
Så det er rigtig, rigtig vigtigt, at man prøver i en eller anden grad at få det her behov opfyldt. Og vi kommer lidt tilbage til senere, hvordan man så kan gøre det. Men det her, det er altså universelle behov, som alle gerne skulle have opfyldt. Ebbe, din lyd, den skratter lidt en gang, men jeg ved ikke, det er som om, nogle gange så hopper den ind og sådan god, og andre gange så skratter den lidt. Jeg ved ikke rigtig, hvad du kan gøre ved det, men det er i hvert fald bare... Jeg kan prøve at se, om jeg kan sætte mikrofonen bedre ind i den her. Det bliver i hvert fald bedre, når du er lænet fremad. Jamen, så kan det være, den... Jamen, så sætter jeg mig tættere på telefonen her. Ja, det er, meget, det er meget bedre nu. Det er meget bedre nu. Okay, perfekt. Jamen, ja. Så er det fordi, jeg har mikrofonen sat i, men den ikke tager lyden fra mikrofonen. Den tager sikkert lyden direkte fra telefonen, kan jeg forestille mig. Yes, så det er altså den her teori, og nu skal vi se her. Hvis vi så går videre til næste slide, så har jeg nemlig et spørgsmål til jer. Og det handler om, hvad skal der til for, at du føler dig set, hørt og forstået her under coronakrisen? Altså får du anerkendelse for dit arbejde på samme måde, som du måske normalt gør? Så prøv lige ned i chatten og skriv. Hvad skal til for, at du føler dig set, hørt og forstået? Og så kan Torsten eventuelt lige kommentere på den, fordi jeg har ikke lige chatten oppe på telefonen lige nu. Jeg skal nok kigge på chatten, men jeg bare skriver chatten, som Ebbe siger, så I får til det her spørgsmål. Og så samler vi op på den lige om lidt, men I får lige et par minutter, hvor der er mulighed for at skrive, hvad der skal til for, at du føler dig hørt, set og forstået. Og der er en masse, der skriver herinde, kan jeg sige, Ebbe. En masse gode kommentarer. Og vi samler op på kommentarerne, og så sætter vi dem tilbage til jer efter webinaret, så I har mulighed for at se dem. På den måde ligesom at videndele. Ja, og jeg kan begynde at læse nogle af dem op her, mens de er der. Der er mange, der nævner det her med, at ledelsen giver en opmærksomhed, og rent faktisk lige ringer og høre, hvordan man har det, lidt proaktiv, sådan sender tilkendegivelser, altså sådan en helt følelse set af nærmeste leder. Det er der faktisk mange, der nævner også det her med kontakten, at det er vigtigt, at der er nogen, at der er en kontakt, om sådan er virtuel eller personlig. Og at folk helt konkret svare på de henvendelser, man sender ud. Ja, det kender jeg godt. Responstiden er nogle gange blevet lidt langsommere her under corona, og så kan man altså sidde og ikke kunne komme videre med sit arbejde. Ja, det kan jo så, det tænker jeg så, det kan vel spille ind på mange ting af de her, altså hvis man ikke kan komme i kontakt med andre, eller har udfordringer med det, altså i forlængelse af det, vi talte om her, der tænker jeg, at jamen altså, relationerne, som du var inde på, der kan der helt klart være en masse der, hvor man ikke, hvis ikke man føler, man får den feedback fra de andre relationer, så er det et behov, som måske i mindre grad bliver oplevet, bliver hørt. Og måske kommer det også ind og rammer det her behov for at føle, at man er god til noget, og rent faktisk kan det, fordi man ikke får den her feedback fra, når man synes, lederen det gør godt overhovedet. Så egentlig synes jeg, at det taler meget i den teori, du lige har talt om. Der er i hvert fald mange, der kan sidde derhjemme og ikke vide, jamen, nu kan jeg jo ikke levere det samme, som jeg plejer at kunne levere. Er det her så godt nok, det jeg leverer? Og hvis man så ikke får afstemt forventninger, hvad er de nye mål, ikke? Og hvilke opgaver skal jeg løse, og er det noget, jeg ikke skal løse, som jeg plejer at løse? Hvis man ikke får afstemt de forventninger, jamen, så kan man jo netop sidde der og føle, at man egentlig ikke kan levere det, man skal. I går var der nogen, vi havde en lille prøve, i går der var der nogen, der ikke kunne løse opgaverne hjemmefra. Og det skal selvfølgelig, så skal man vide, det er i orden, eller det er i orden, at du leverer på det her niveau. Lige nu kan andet ikke lade sig gøre, og det er ikke fordi, at du er blevet en dårlig medarbejder lige pludselig fra det ene øjeblik til det næste. Det er simpelthen vilkår lige nu. Jeg kunne være til de kommentarer der her, så kunne jeg være lidt nysgerrig ud hos jer og tænke sådan, det behov, som du taler om, Ebbe, med autonomi og oplever, man har selvbestemmelse, om folk de oplever, at de får opfyldt det her nu her, eller hvordan sådan ind i det. Jeg plejer altid at komme med et eksempel med, at man kan hurtigt føle, at sin selvbestemmelse bliver krænket, hvis der er nogen, som du sagde med kæreste, der styrer for meget, eller hvis man kører bil, og der er en, der kommenterer på alt muligt hele tiden, så kan man blive rigtig sur. Så der er jeg lidt nysgerrig på at gå videre om, hvordan
jeg deltager har det med selvbestemmelse, altså om I oplever, at I får lov til at gøre tingene, som I skal gøre det. Ind i det her. Men det kan I eventuelt skrive i chatten, så kan vi gå lidt videre imens. Ja, lad os gøre det. Så tænker jeg, lad os hoppe til det med arbejdsglæde, Ebbe. Kan vi ikke lige tage den næste slide bare? Jo, det gør jeg. Prøver lige her. Sådan der. Ja, der kom den. Ja, så den her teori SDT, den har også nogle forskellige typer af, hvad kan man sige, motivation eller kilder til motivation. Og så nogle gange kan motivation komme udefra, at man får en belønning for at gøre det, man gør. Stok eller gulerod, det er over til venstre i sliden her, altså det kender man yderbelønning. Og over den helt anden side, så er det noget, der kommer indenfra, og man gør det, fordi man har lyst. Så for eksempel medkonsulent i går, Bo, han elsker de her webinarsystemer. Han synes, det er så spændende og vil gerne undervise i det, fordi han i forvejen underviser i mødeledelse osv. Så for ham, der kommer drivkraften til at bruge de her systemer, den kommer simpelthen indenfra. Og normalt, når motivation kommer indenfra, så er det meget mere tilbøjeligt til at opfylde vores behov. Så ideelt set, når man skal arbejde med at prøve at holde en motivation kørende over en længere periode, så er det rigtig, rigtig fint, hvis man kan komme over i den højre side af den her model med indefrakommende motivation. Man kan også gøre det, hvis man synes, at man bør gøre noget, man har dårlig samvittighed, fordi man har lovet nogen at levere en opgave til et bestemt tidspunkt, eller at man kan synes, noget er vigtigt. At det er vigtigt, at jeg kommer ud og løbe, fordi det er godt for mig. Så der er altså den ydre form for motivation med stok gulerod, der er den her sådan, dårlig samvittighedsform for motivation, der er en værdibaseret form for motivation, og så er der den her indre lystbaserede form for motivation. Og det er altså primært den lystbaserede form for motivation, der er stærkest i længden. Men alle former for motivation, de virker, altså man kan bruge dem alle sammen. Men skal man have en god sommer, så vil det selvfølgelig være foretrækket, hvis man kunne komme over en højre side af den her model. Og jeg tænker så, at det bliver interessant senere at komme ind på, hvad det er, man kan gøre for at komme derover, fordi at vi alle sammen er jo tvunget til noget mere eller mindre for os løn, som er sådan en ekstern motivationsform. Men der er jeg i hvert fald nysgerrig på, og det tænker, det er det, vi kommer ind på senere, Ebbe. Hvad er det for nogle tips og tricks, man ligesom kan gøre for at blive mere indermotiveret, når nu det er en sjovere motivationsform? Men jeg har et værktøj til det. Ja, det glæder mig til at høre. Yes, så går vi lidt videre. Så har jeg taget en teori med om arbejdsglæde og trivsel, og der findes også flere teorier på det område. Det her det er en, der hedder PERMA, og PERMA står for 5 områder. Den er lavet af en amerikansk forsker, der hedder Martin Seligman, og det handler om, hvis man lever i den frie del af verden, hvad bruger folk så normalt deres tid og kræfter på? Jamen, de bruger deres tid og kræfter på noget, som de har lyst til, altså noget, der giver dem positive følelser. Så det er ligesom det første område, og det er P'et i PERMA. De engagerer sig også i deres hobbies, de engagerer sig i deres arbejde, eller foreninger, eller et eller andet sted, hvor man ligesom kan være engageret. Så det er E'et i PERMA. Så er der det her med relationer, at man ser sine venner, og man hyggesnakker med kollegaerne, og sin familie osv. Så de gode relationer, det er også en del af det gode liv her, og det, der skal til for at trives. Så er der M, som står for mening, og herunder også fællesskaber, at man gør noget meningsfuldt, man bidrager med noget, man giver noget til andre, man er en del af nogle fællesskaber, hvor man føler, man gør en forskel. Det kan være en familie, det kan være en arbejdsplads, det kan være en fodboldklub osv. Så det er altså M i PERMA, og så A, det står for achievement, accomplishment. På dansk, så kan man sige måske at lykkes eller at præstere, at man har nogle projekter, noget man føler, at man udretter, at man sætter en lejlighed i stand, eller man skaber en hjemmeside, eller man udvikler et fag, eller et eller andet, hvor man føler, her har jeg faktisk noget for hånden, og det er virkelig, virkelig fedt. Så det er 5 veje til trivsel, 5 veje til arbejdsglæde. Jo flere af de her veje, man har kørende, jo større sandsynlighed er der for, at man oplever trivsel og arbejdsglæde. Og har man slet ikke noget kørende på de her 5, jamen, så er der ret stor sandsynlighed for det, man kalder det empty life, altså det tomme liv. Så der er the full life, altså det hele menneske, som har noget kørende på alle de her 5, og så er der det tomme liv. Så det gælder altså om at prøve at se, kan jeg skabe nogle positive oplevelser her i løbet af sommeren? Hvad er der at engagere sig i, og under engagementet også, altså, hvor kan jeg bruge de ting, som jeg er stærk i, altså hvor kan jeg bruge de ting, som jeg er god til, kan jeg få mine styrker i spil,
Fordi hvis jeg kan det, så er der større sandsynlighed for, at jeg rent faktisk oplever engagement og glæde osv. Og hvordan kan jeg på trods af coronatiden få skabt nogle gode relationer, eller vedligeholde de relationer, jeg har? Hvor er det, jeg bidrager med noget? Hvad er det, der giver mening her? Og især hvis der er noget, der ikke giver mening. Altså hvis man oplever, at hvorfor skal vi sidde hjemme, når jeg lige skal godt kunne sidde inde på kontoret? Så hvis der er noget, man oplever, man ikke kan forstå meningen med, så vil det typisk spænde ben og kunne være stresskabende. Og så også det her med at føle, at man kan udrette et eller andet i den her situation, som måske ikke er det samme, som man normalt kunne, men så kan man noget andet nu her. Der er for eksempel rigtig mange, der er blevet gode til alt det her med webinarer osv. Og det er jo også noget. Så nu kan jeg få mit behov for kompetence delvist opfyldt, fordi jeg føler, at jeg har lært noget nyt i løbet af de sidste 2 måneder. Ebbe, hvad kunne et eksempel være på, altså nu taler det her noget positive følelser, men er der også negative følelser inden i det, og hvad kan eksempel være på det, hvis det var? Ja, altså for eksempel negative følelser, det kunne for eksempel være bekymringer. Altså der er jo rigtig mange mennesker, der har fået flere bekymringer nu her. Og det kan også være dårlig samvittighed, altså dårlig samvittighed over, at man ikke når det, man føler, man burde nå. Ikke? Hvis man normalt har nogle meget klare normer eller regler for, hvad det er, man bør nå, og lige pludselig kan det slet ikke altså gøre længere at leve op til det, så er der nogen, der kommer til at internalisere det og tænke, så er der sikkert noget galt med mig, eller det jeg leverer, eller jeg er ikke dygtig nok osv. Og så får de sådan en indre moralsk konflikt og dårlig samvittighed over det. Altså jeg har et PhD-projekt, og hver gang min vejleder skriver til mig, Ebbe, hvordan går det med det, så får jeg dårlig samvittighed. Men den dårlige samvittighed kan selvfølgelig godt drive en eller anden form for motivation, men i længden, der er det ikke en hensigtsmæssig form for motivation. Og dårlig samvittighed skal ligesom opvejes af nogle andre følelser, altså nogle mere positive følelser, hvis man skal have det godt og trives hen over sommeren. Så jeg har, hvis du lige hopper videre til den næste. Ja. Så man kan tegne det med for eksempel med tusser, at hvis jeg nu siger, hvordan ser min situation ud nu? Ja, det her med relationer, så vil jeg tegne en lille gul cirkel, fordi der er simpelthen færre mennesker, jeg ser for tiden, end jeg plejer at gøre. Jeg har for eksempel ikke set min far gennem hele coronatiden, han er 83 og bor i Jylland, så den gule cirkel, den vil jeg tegne noget mindre. Jeg har også fået flere bekymringer, end jeg har haft før, så alt i alt vil den røde cirkel være mindre, end den var for 2-3 måneder siden. Til gengæld så har jeg virkelig måttet arbejde rigtig meget. Der er nogle mennesker, der har haft en coronapause, og så er der altså andre mennesker, der virkelig har fået travlt, det kan være i sundhedsvæsenet. Så jeg har haft meget, meget travlt her de sidste par måneder, så den blå vil jeg tegne meget, meget stor. Og engagementet, i hvert fald engagementet i mit arbejde har været stort, men engagementet i mine hobbies har lidt lidt under, at jeg har haft så travlt. Så den vil jeg også, den orange vil jeg tegne lidt mindre. Ikke? Og deltagelse i fællesskaber. Ja, altså jeg har i hvert fald deltaget i fællesskaber over nettet, men nok lidt færre fællesskaber, end jeg plejer. Så de her cirkler vil få forskellige størrelser. Og det man så kan gøre, det er at sige, hvordan vil jeg gerne have det her over sommeren? Jeg kunne måske tegne med en stiplet linje, at jeg vil gerne have det her med relationer, skulle fylde lidt mere hen over sommeren for eksempel. Og så må jeg også finde ud af, hvordan skal jeg så sætte ind for at få det til at ske? Så det er sådan en, hvad kan man sige, en måde at prøve at tegne, hvad er status nu, og hvordan vil jeg gerne have det på de her områder. Men ideelt set, så skal jeg i hvert fald noget kørende på alle de her 5 områder. Okay, ja. Kan vi tage den næste? Ja. Så hvis vi så kigger, nu dykker vi lige ned i en af dem, og det er altså den, der handler om positive følelser. Og der er et begreb, der hedder positivity ratio, eller positivitetsfordeling, at vi skal helst have flere positive følelser end negative. Fordi det er desværre sådan, at negative følelser, de varer længere tid, og de rammer os hårdere end de positive følelser. Så hvis jeg har en positiv følelse og en negativ følelse, så vil jeg typisk mistrives. Og det har jeg et billede af, hvis vi rykker videre til den næste slide, så har jeg et billede af, at negative følelser, de rammer os hårdere, de er mere intense, de varer længere tid. Simpelthen. Det tager længere tid at ryste mig af sig. Hvis man derimod har 2 positive følelser til en negativ, som jeg har på næste slide, så begynder der at komme en balance i det. Så når man tester amerikanere for eksempel, så har de ofte 2-1. De har ofte dobbelt så mange positive som de negative. Men hvis man skal op virkelig at trives hen over sommeren her, så skal man op og have 3-1, som vi har på den næste slide her. Så jeg skal sørge for at skabe flere positive følelser end negative. Og hvis jeg nu har en masse bekymringer, der er en masse usikkerhed osv., så skal jeg faktisk enten prøve at se, om jeg kan fjerne nogle af de bekymringer, noget af den belastning,
eller jeg skal prøve at skabe færdig positiv. Jeg gør begge dele. Og hvis jeg formår at fjerne noget på den højre side af den her vippe, så får jeg rigtig meget smæk på forskellige. Så det kan virkelig godt betale sig at prøve at se, om man kan reducere stress og mistrivsel og negativ følelse osv. Alternativt, så kan jeg så prøve at se, kan jeg gøre noget? Kan jeg tage på stranden i morgen, hvor det eftersiden skulle blive godt vejr osv.? Kan jeg spise is? Kan jeg socialisere med mine kollegaer over FaceTime eller Zoom eller et eller andet? Så kan jeg gøre noget, hvor jeg skaber flere positive følelser. Fordi så kan jeg faktisk bedre leve med, at der også er flere af de negative her for tiden. Så har vi et lille spørgsmål til jer. Så hvad har du hidtil gjort for at holde gejsten oppe? Så I må meget gerne skrive i chatten, hvad I har gjort indtil videre, fordi det kunne være, at det kunne give nogle gode idéer til nogle af os andre. Så har du gjort noget indtil videre for at holde hvad kan man sige, dampen oppe, gejsten op, de positive følelser, rutiner? Og komme ud i frisk luft hver dag. Det er der nemlig også dokumentation for, at det at komme ud, faktisk påvirker humøret rigtig godt. Og det er også i øvrigt godt mod depression og angst og stress osv. Taget i sommerhus, masser af natur omkring. Og ja, nu kom der flere. Bare kage til kontoret. Far ærgerlig, jeg bor alene. Ja, så må man spise den selv. Nå, Ebbe, nu kan jeg ikke se chatten, men jeg kan regne snart ud, at du kan se den. Så det er jo en taget bare fint, hvis du har den hos dig. Ja, jeg kan se en kommentar ad gang. Jeg kan faktisk ikke se hele chatten. Så hvis der kommer to kommentarer lige oven hinanden, så ser jeg kun den sidste. Så jeg kan se noget af det. Men du kan trykke på alt på, så burde du kunne se den. Eller også så skal du op for oven. Og have, hvad hedder det, menuen frem, og så skulle der komme tre prikker over i højre side, helt foroven, så skulle der komme tre prikker i højre side, og der kan man vælge chat som den øverste, så burde du kunne se den igen. Ja, det er som om jeg ikke gider komme frem, men altså hvis du kan se den, så... Ja, og jeg kan se noget af den i hvert fald, så kører vi videre sådan her. Så hvad hedder det, og vi samler som sagt også op på den, gået positivt ind i det hele, ja, den positive holdning har også stor betydning. Altså de følelser, vi får, afhænger rigtig meget af, hvad vi tænker. Så hvis vi tænker positivt om situationen, det her kan jeg lære noget af, det her det kan blive en spændende udfordring, når vi kommer hen på den anden side, så er jeg helt sikkert klogere, end jeg er i dag. Så man ligesom går positivt til situationen, så vil man også få nogle flere positive følelser. Så heldigvis kan vi gøre meget for at skabe de her positive følelser. Lad os gå lidt videre. Ja, og så kan jeg sige, mens vi går videre, nu går vi jo mere til den der sådan, hvordan, altså med de praktiske tips og råd, som Ebbe vil dele ud af. Og jeg synes allerede nu, at I kan begynde at tænke om, der er nogle sådan praktiske spørgsmål, I har, som I gerne vil have svar på, fordi programmet er der sat 10 minutter af til sidst, hvor at vi går ned i spørgsmål fra jer. Så I kan begynde at reflektere imens, om der er nogle spørgsmål, jeg har lyst til at stille til Ebbe og jeg, imens vi gennemgår det her. Så ja, det sidste, det er jo sådan lavpraktisk. Altså, hvordan kan vi benytte de her viden og værktøjer til at holde gejsten op end over en sommer? Ja, og det har jeg så også valgt svaret på det spørgsmål at dele ind i to igen, altså i motivation først, og så hvad hedder det, arbejdsglæde bagefter. Så vi kigger lige på motivation først, vi går lige to slides selv. Og jeg har et værktøj her, som hedder støtte til behovsopfyldelse. Det ligger inde i OneDrive, hvor der ligger alle filerne, som vi gerne vil sende til jer bagefter. Og det fokuserer, altså det her værktøj fokuserer altså på de tre behov. Behovet for autonomi, behovet for kompetence og behovet for at støtte relationer. Så jeg kan lige nævne, hvad der står på værktøjet, så kan I altid downloade det sidenhen. Så hvis jeg gerne vil støtte nogens autonomi, hvad kan jeg så forsøge at gøre? Hvis jeg nu var leder for jer og I var medarbejdere, hvad kunne jeg så gøre? Jeg kunne tilbyde valgmuligheder. Og hvis der er noget pres, så kan jeg prøve at minimere det. Jeg kan inddrage jer i beslutningstagning, og at jeg kan sørge for, at I selv kan tage initiativer. Og hvis jeg beder jer om at gøre noget, så kan jeg det mindste give jer en forklaring på det. Og I må også meget gerne komme med jeres løsning osv. Så det er en måde at prøve at se, om jeg kan opfylde jeres behov for støtte, for autonomistøtte. Og der kan jo prøve, man kan jo vente om at sige, hvordan kan jeg selv få det her behov opfyldt. Så er der kompetencestøtte, hvis folk skal føle sig kompetente. Det kan være at give støttende og konstruktiv feedback på det, de laver. Så for eksempel, når vi holder sådan en webinar, så evaluerer vi bagefter og prøver at se, om vi kan give noget feedback. Det er at vise, at man tror på brugerens evner, altså den person, man skal støtte.
det er, at anerkende de forbedringer, man ser i forhold til webinaret i går, så er der det her, der fungerer i dag. Og så prøve at give selvtillid i forhold til, jeg er helt sikker på, at du godt kan lære at overkomme de her udfordringer. Og i forhold til det her med tilhørsforhold og relationer, så kan man for eksempel anerkende den persons følelser, og man kan vise, at det er helt fedt at arbejde sammen med dig, så man nyder den tid, man har at bruge sammen. Og man kan vise, at man lytter til folk, og man kan vise, at man godt kan lide folk, og det lyder måske lidt sjovt, men i folkeskolen, så den ene intervention, som har den største betydning overhovedet i hele folkeskolen, det er, at eleverne føler, at læreren kan lide dem. Det er det aller vigtigste. Og så det er sindssygt vigtigt, at folk ved, at man faktisk godt kan lide dem. Og så også det her med at vise empati, altså en indlevelse i andre situationer. Fordi der er helt sikkert nogen, der lige nu her i coronatiden sidder i en svær situation, hvis de selv er blevet syge, hvis de har pårørende, der er blevet syge, eller hvis de er altså udsatte, og så videre. Så at kunne vise empati i forhold til det. Det er altså måder, man kan forsøge at understøtte de her tre behov, som så gør, at folk kan holde dampen op hen over sommeren. Hvis man så gerne vil ligesom forstå sin egen motivation bedre, så har vi på næste slide en reference til et andet værktøj, som hedder forståelse af din egen motivation. Og den er altså delt ind i hvad hedder det, fem områder. Hvad motiverer dig overhovedet ikke? Det er altså manglende motivation. Så er der den ydre motivation, den her eksterne motivation. Så hvad føler du dig tvunget til at gøre i den nuværende situation? Så er der den her indoptaget motivation, den dårlige samvittighed. Hvad gør du for at undgå dårlig samvittighed? Så er der den værdibaserede, eller den her også identificerede motivation. Og hvad gør du, fordi du værdsætter det, eller synes det er vigtigt? Og så er der den sidste, det er indre motivation eller lyst. Hvad kan du godt lide at gøre? Og det er simpelthen sådan et analyseark til ligesom at få styr på sin egen motivation nu her. Og så kan man jo eventuelt se, hey, der er lidt for meget over i den venstre side, eller der er faktisk rigeligt over i den højre side af skemaet, eller er der noget af det her, jeg måske kan flytte fra en kolonne til en anden? Altså hvis jeg skulle stryge skjorter, det er sådan en hadopgave, hvordan kunne jeg gøre det sjovere? Kunne jeg sætte musik på imens? Altså kan jeg, eller hvis jeg skal sidde og arbejde derhjemme, kan jeg så have et Zoom, kan man sige, møde kørende med Torsten, så vi egentlig ikke sidder og nødvendigvis snakker så meget sammen, men lad os nu sige, at Torsten og jeg normalt deler kontor, så kunne det egentlig være meget rart i løbet af dagen at have en dialog med Torsten, ligesom vi normalt har, så det kunne vi eventuelt have, hvis vi havde et Zoom-møde kørende hele dagen igennem, og så ville vi få en lidt mere naturlig dialog, og så ville jeg ikke føle, at jeg sad helt så alene. Kan jeg gøre noget for at flytte min motivation ned i en anden kolonne? Så det er altså også et værktøj. Og så har jeg et tredje værktøj, så hvis vi lige hopper videre, ja, det er den her. Det hedder værktøj til at øge motivation. Og den er taget fra en bog af en forfatter, der hedder Kenneth Sheldon, og han står på en litteraturliste, I får også, I får tilsendt også. Han gennemgår simpelthen i den der lille tynde bog, som er oversat til dansk, der gennemgår han den her SDT-teori og også anden motivationsforskning. Og på baggrund af det har jeg ligesom plukket ud fra hans bog, hvad kan man gøre i do's and don'ts? Hvad kan man gøre for at arbejde med lyst? Hvad kan man gøre for at arbejde med den her indoptaget motivation med dårlig samvittighed? Og hvad kan man gøre for at arbejde med den her, hvad hedder det, med de baserede, hvad kan man gøre for at arbejde med, også med den ydre, og hvis man slet ikke er motiveret, hvad kan man gøre for at arbejde med det? Så der er altså, hvad man skal gøre, og hvad man bestemt ikke skal gøre, for der er også nogle ting, der kan spænde ben for motivation. Lad os nu sige, at I laver noget, fordi I synes, det er sjovt, og så tænker jeg som ny leder, det skal jeg da belønne jer for. Det er da super fedt, I laver det her. Så nu finder jeg på, at nu skal I, de af jer, der har arrangeret den årlige julefrokost, I skal da have et lille gavekort til en lokal butik, så får I 300 kroner til at gå ned og købe noget i en lokal butik, så kan I støtte i lokalområdet. Og så sidder I og tænker, altså nu har jeg brugt 4 weekender hvert år på at arrangere, lad os sige, sommerfrokosten, ikke? Nu snart hjemme i sommer. 4 weekender hvert år, 300 kroner, ej, så det gider jeg simpelthen ikke, så kan du bare få noget andet, det gider jeg simpelthen ikke, så kan du få noget andet til at arrangere den sommerfrokost. Så lige pludselig har jeg taget en lystbaseret motivation og prøvet at ændre den til en ydre belønningsorienteret form for motivation, og derved kommer jeg faktisk til at dræbe den lystbaserede.
Så man kan simpelthen ødelægge motivation, hvis man griber lidt forkert an. Så det står altså nævnt på det her værktøj, hvad er det, man skal gøre, og hvad er det, man skal passe på med at gøre i forhold til de her forskellige typer af motivation, hvis man vil have den i spil. Og det er selvfølgelig ikke alle ting, vi kan gøre af lyst, eller alle ting, vi kan gøre, fordi vi synes, det er vigtigt. Nogle gange så bliver vi nødt til også at tage nogle af de andre værktøjer op af værktøjskassen. Det jeg godt kan lide ved det, du siger, Ebbe, det er, at du har ret i, at man kan ikke gøre alt af lyst, men det der med at tænke ind, hvordan nogle af de måske lidt mere kedelige arbejdsopgaver i hvert fald kan blive kombineret med andre ting, så det i hvert fald måske bliver sjovere, eller det bliver mere lystbetonet. Altså der synes jeg, du kommer med nogle gode eksempler med musik eller andre ting, som I derude kunne tænke. Det er noget, som måske gør det lidt sjovere, som sådan nogle helt lavpraktiske greb ind i det. Og der er også, altså, der er også en tommelfingerregel inden for positiv psykologi, som handler om, at hvis man nu engang imellem lige kigger på sit arbejde og kigger på, hvad giver mig energi, og hvad dræner mig for energi? Og hvis man så laver en liste over nogle af de ting, som ligesom dræner en, og jeg overgår det her, så er det prøv at kigge på, kan jeg finde nogle løsninger på det? Fordi tit, så er der altså nogle af de her ting, som dræner en, som man godt kan finde løsninger på. Det kan være, at man kan bytte nogle opgaver, det kan være, at man kan klikke på anderledes andet. Det kan være, at det, der nogle gange dræner mig som konsulent, det er, hvis jeg har noget, der er uoverskueligt for mig. Man snakker med en kunde, så går der et par måneder, så har jeg mistet overblikket over opgaven, og så skal jeg snart til at forberede mig, og så går jeg og skubber det lidt osv. Men så snart jeg lige har brugt en halv time på at få overblik igen, så ændrer min motivation sig helt. Altså, så har jeg meget mere lyst til opgaven, for nu har jeg fået overblik igen. Og det der med at identificere, hvor det der egentlig dræner mig, det er faktisk ikke opgaven. Det er det at have mistet mit overblik over opgaven. Det er det, der dræner mig. Men så er løsningen måske ret hurtigt at prøve at skabe det overblik og komme i gang. Fordi jeg ved, at min følelse den ændrer sig ret hurtigt, når jeg først er inde i opgaven. Så kan man lave sådan en lille liste over, hvad giver mig energi, og kan jeg gøre mere af det, og hvad dræner mig, og hvad kan jeg gøre ved det? Så er det altså en måde at få et lidt federe arbejdsliv, hvor man ikke hele tiden går og spænder ben for sig selv med et par ting, som dræner en, men som man kunne være blevet fri for. Så. Yes. Ja. Vi går en lille smule videre. Ja, og lige inden vi går videre, så vil jeg bare sige, der er sådan, lige om lidt, så vil vi også have til spørgsmål, så I må indtaget gerne allerede nu begynde at skrive dem ned i chatten, og så tager vi dem ikke med det samme, men så står de der til om 5 minutter. Så hvis I har nogle spørgsmål, så imens Ebbe han taler videre lige om lidt, så bare skriv dem ned, og ellers så må I meget gerne begynde at tænke over nogen. Så ja, det var bare lige sådan en kommentar. Men ja. Der var også et spørgsmål helt fra starten af, som vi stadigvæk mangler at få besvaret. Den med de introverte og ekstroverte. Ja. Ja, så der det her med arbejdsglæde, der har jeg også taget nogle værktøjer med. For eksempel på næste slide, der er et værktøj, som handler om perma, permateorien. Hvad kan man gøre for at øge de positive følelser? Det er typisk ret nemt. Spise lige, så kom ud og nyde af solen, gå en tur og så videre. Det er typisk ret nemt at øge de positive følelser. Man skal bare huske at få det gjort, fordi det der ofte sker, det er, når folk bliver stresset af pressen, så skærer man nogle ting fra. Når jeg bliver stresset af pressen, så dykker jeg lidt mindre motion, og måske så sover jeg en time mindre, så kan jeg lige nå at lave arbejdet færdigt, og jeg kommer ikke helt så meget ud, og mine venner, de må lige vente lidt, ikke? Og lige pludselig nogle af de ting, der normalt giver mig positive følelser, dem gør jeg faktisk mindre af, når jeg bliver stresset presset. Men der har jeg faktisk endnu mere brug for, at rent faktisk få de positive følelser ind. Så det er ikke raketvidenskab at skabe positive følelser, man skal bare sørge for at få det prioriteret. Og det kan være, at man tænker på noget, som skaber positive følelser. Det kan være, at man skriver 3 gode ting ned i løbet af aftenen. Hvad kunne det godt i dag? Det er veldokumenteret, at det skaber positive følelser. Det kan være, at man rent adfærdsmæssigt gør noget, at gå ud og hjælpe nogle andre mennesker, og så det giver man en god følelse, at man køber ind for naboen, der er ramt af corona. Det kan være noget at gøre ved kroppen, at få noget massage til at spise et eller andet, eller gå til frisør, eller hvad det er. Så både tanker, følelser, krop og adfærd hænger sammen, og derfor så det er forholdsvis nemt at skabe positive følelser, men desværre så er det easy come, easy go. Positive følelser forsvinder også hurtigt igen. Og engagement, det er ligesom der, hvor jeg alligevel skal bruge min tid, så kan jeg lige så godt engagere mig. Så da jeg gik i folkeskole og i gymnasiet, så havde jeg sådan, hvis jeg alligevel skal være, så kan jeg lige så godt finde ud af det. Og jeg kan huske, at der var nogle af mine medstuderende, altså nogle af de andre elever, de havde det ikke på den måde. Altså, de pjekkede lidt fra gymnasiet og så videre. Men så får man jo så heller ikke så meget ud af det, man kan lige så godt engagere sig der, hvor man alligevel er. Så når jeg er sammen med min datter, så lægger mit arbejde fremme, og så prøver jeg at engagere mig i det. Og der er netop forskning, der viser, at de mennesker, der engagerer sig mest, de får altså også størst jobtilfredshed ud af det.
og størst livstilfredshed. Til gengæld så bruger de så også noget mere tid på det, de så engagerer sig i. Så man bruger mere tid på arbejde, hvis man engagerer sig rigtig, rigtig meget, men man får så også meget tilbage. Og så er der det her med relationer. Hvis man på nogen som helst måde kan opretholde de her relationer under den her sådan lidt specielle tid. Gå en tur med nogen. Få snakket med nogen. Ringe til nogen, i stedet for at sende en e-mail, så ring eller et eller andet. At det er altså rigtig, rigtig vigtigt. Der er ikke en af de her fem områder, som nødvendigvis er vigtigere end de andre fem områder. Men lige nu er det især relationer, som kan komme til at lide. Så kan man på en eller anden måde gøre noget der, så vil det være en fordel. De forslag, der står på det her, de er jo skrevet før corona, så det er ikke sikkert, at alle sammen kan bruges. Og så er det her med mening, at prøve at se, hvor man bidrager, hvor gør jeg en forskel. Altså det, at jeg faktisk laver noget arbejde, selvom jeg sidder derhjemme, det gør faktisk en forskel for de her mennesker. Og også, hvis der er noget, jeg ikke fatter, hvorfor må jeg ikke bare tage ind på kontoret? Det er bare mig, der sidder ind på kontoret. Hvorfor må jeg ikke det? Altså, hvorfor skal jeg sidde derhjemme og så videre? Og så indtil jeg får forklaringen på det, så kan jeg gå og være lidt småirriteret og stresset over det. Og når jeg så først får forklaringen, hvis du tager ind på kontoret, så skal de andre også lov, og lige pludselig så er der for mange, og det må vi ikke, eller et eller andet. Nå, okay, det kan jeg godt forstå. Så da jeg i sin tid arbejdede på universitetet, på Københavns Universitet, på Institut for Idræt, der skulle vi lige pludselig bruge et bestemt rejsebureau, som vi skulle købe rejser igennem, og så går man der som forsker og tænker, det giver ikke nogen mening. Hvorfor skal jeg gøre det? Jeg kan få den billigere, hvis jeg selv køber den på Momondo. Det giver ikke nogen mening, at jeg skal købe den dyre gennem jeres rejsebureau. Altså, det er jo bare ledelsen, der endnu engang har fået en hjerneblødning, tænker man. Og så viser det sig, at hvis alle køber gennem det her rejsebureau, så får universitetet en rabat, og det synes jeg også billigere for bogholderiet, faktisk at bogføre det, fordi det er simpelthen nemmere for dem. Så det vil sige, at der var faktisk en mening med, at vi skulle gøre det. Men det var først, da vi fik forklaringen på det, at det sagde, nå gud, nå okay, så var det ikke så irriterende at belaste mere. Så det er rigtig, rigtig vigtigt, at hvis der er noget, man ikke forstår her i coronaperioden, at man så fortæller med nogen om det, så man får skabt noget mening. Og så er det her med achievement, accomplishment, at man føler, at man lykkes med noget. Så hvad er det, der kan lade sig gøre nu? Der er måske der er ting, der kan lade sig gøre nu, som ikke normalt kan lade sig gøre. Så hvad er det, du kan lykkes med nu her? Så der er altså anbefalinger til det. Jeg har også et andet værktøj med til dig, som hedder psykologisk trivsel. Og det er altså en anden amerikansk forsker, der hedder Carol Riff, som har lavet sin teori om, hvad der skal til for at trives. Den er lidt anderledes end permateorien, og den overlapper på nogle punkter, men den er også lidt forskellig. Så jeg vil bare lige nævne de emner, hun har med, for jeg synes egentlig, at de supplerer hinanden meget godt. Så hun har behovet for autonomi med, det havde STT-teorien også. Hun har mestring af omgivelserne, det svarer til kompetence i STT-teorien. Så har hun positive relationer, det svarer også til STT-teorien, og relationer er også med i permasonen. Så tilføjer hun så personlig vækst, det her man må udvikle sig. Jeg har faktisk lært noget her i coronaperioden, som jeg ikke kunne før. Så har hun formål med livet, det svarer lidt til mening inden for permateorien. Og så har hun også et område, som ikke er med i permateorien, det hedder selvaccept. At man har det godt med sig selv, at det er okay, det jeg leverer lige for tiden. Jeg gør mit bedste, jeg plejer at gøre mit bedste, jeg gør mit bedste. Det kan godt være, at det så ikke under de her vilkår er lige så godt, som det plejer at være, men det er stadig okay. Så sådan noget som self-compassion, altså hvordan man ligesom kan være medfølende over for sig selv, det er blevet meget, meget populært blandt psykologer her de sidste 15 år. Simpelthen fordi der er mange mennesker, som pisker dem selv, altså de er hårde dommer over for dem selv. Så det værktøj, det ligger altså også inde i OneDrive. Og så bare lige et sidste værktøj, som hedder 5 veje til trivsel, og det er baseret på kan man sige, en opsamling af forskning, som de har lavet i Storbritannien, og der har de altså 5 ting, man kan gøre. Det er noget med at skabe forbindelser til andre, altså det er noget med relationer, det er noget med at være aktiv. Hvis du er aktiv, hvis du for eksempel er fysisk aktiv, hvis du er ude og bevæger dig, så får vi det typisk bedre. Så i skolerne nu her, så er børnene meget mere udendørs, og de bevæger sig meget mere, end de plejer at gøre. Fordi når vi udendørs, bevæger vi os mere, når vi er indendørs. Så det her med at være aktiv, det er altså også en af rådene, for at kunne booste sin trivsel. Så kan du lave gående møder. Hvis du lige skal ringe på telefonen til nogen, kan du så gøre det, mens du går en tur. Så er det noget med at lægge mærke til nogle af de fede ting, som man ikke bare hele tiden kører på autopilot, men en gang imellem lige lægge mærke til, om i dag, det der gjorde, at i dag var en god dag, det var det og det og det. Så er der noget med at blive ved med at lære, og så er der noget med, hvis du på nogen måde kan give noget til andre,
Så der er altså også en måde at skabe trivsel på. Så der er lavet en hel del forskning på altruisme, altså det her, at man er flink til at hjælpe andre, og det er simpelthen en af de allerbedste måder selv at få det bedre på. Det kræver så, at de mennesker, man prøver at hjælpe, gerne vil have hjælp. Så hvis jeg gerne vil købe ind for naboen, og hun siger, du skal da ikke købe ind for mig, jeg har ikke corona. Så hun afslår min hjælp, så kan hjælperen få det værre. Men hvis man kan finde nogle nemme ofre, nogen, der gerne vil have hjælp, så kan jeg få det bedre. Så det handler også om nogle gange at tage imod hjælp fra andre, fordi at man så kan gøre de andre til glade givere. Så det er altså eksempler på nogle værktøjer, som ligger inde i OneDrive, som I kan downloade, som har nogle idéer. I kan nok ikke bruge alle idéerne, men måske kunne der være nogle gode idéer imellem til, hvordan kan man så komme hen over den her sommer og holde gejsten oppe, både motivationsmæssigt og arbejdsmæssigt. Ja, jeg kan supplere med at sige, at det er nogle super værktøjer, så det er bare med at gå ind og få dem set efterfølgende. Der, ja, som du lige har redegjort for, at have en masse gode sådan, praktiske tips og tricks til, hvordan det her lidt teoretiske, det er sådan i praksis kan gøres, så man oplever større motivation og arbejdsglæde. Jeg tænker, Ebbe, skal vi hoppe til spørgsmål? Kan vi tage, der er en lille chat, og så spørgsmål? Jo. Så vi har på næste slide. Så nu når du har hørt det her, altså hvad får det dig til at tænke? Bare lige sådan ganske hurtigt, og så tager vi spørgsmålene. Så hvad får det dig til at tænke, når du har hørt de her ting? Og der er en, der spørger også, hvordan vi får adgang til værktøjerne, og det bliver sendt ud i en mail efterfølgende, er jeg rimelig overbevist om til jer, hvor man ligesom kan downloade det ned fra sådan en, hvad kalder man, en skymappe, OneDrive-mappe, altså det vil sige, I kan åbne det link, der bliver sendt ud, og så derfra, der kan I downloade dokumenterne. Og Ebbe, er det ikke en måned, du plejer at have dem aktive, eller hvor lang tid er det? Jo, en måned, der ligger både de her slides, der ligger værktøjer, der ligger nogle filmklip, og der ligger nogle artikler, som man kan læse videre, og også nogle litteraturlister. Så der ligger en masse materiale, som man netop kunne opnå det læringsmål, vi havde til at starte med, at man kan dykke ned og blive mere inspireret. Ikke? Hvor kan man hente inspiration? Ja, jeg synes, det er nogle super værktøjer, så det er bare med at få dem downloadet inden for den måned, der er. Om ikke andet, hvis det er meget relevant nu her, men også senere, der er det også altid godt at have det. Ja, og hvis der er en af jer, der downloader det, så er I velkommen til at dele det med de andre. Yes. Der er et par svar her. Jeg ved ikke, om du også kan se chatten. Ja. Det kan du vel, kan du ikke? Jeg kan se nogle af dem, ja. Der er nogen, der skriver, at de trives meget godt nu her, og det går egentlig meget fint. Ja. Og glad for, at der kommer nogle hjælpemidler til, hvad man sådan helt konkret kan gøre. Ja. Så det er egentlig nogle meget positive udsagn, der er her. Ja. Som regel, som tommelfingerregel inden for psykologi, så er det sådan, if it ain't broke, don't fix it. Så hvis det kører meget godt nu, så skal man ikke lave alt for meget om på det. Altså, som jeg behøver ikke for eksempel at skabe så mange positive følelser, at man bliver til Ole Henriksen. Altså, det er ikke nødvendigt. Så hvis det kører godt nu, så kører vi videre på den bølge. Fordi, altså, hvad kan man sige, bekymringerne har også deres funktion. Nogle af de negative følelser har faktisk også nogle relevante funktioner. Jeg tænker, jeg har ikke rigtig set, der er kommet så mange spørgsmål her, så hvis man har nogle spørgsmål til Ebbe, eller jeg for den sags skyld, så endelig skriv dem ned. Det kan både være sådan, kan oplægge, det kan være noget praktisk, vi har glemt at sige her, men så endelig skriv, fordi så vil vi selvfølgelig meget gerne få svaret på dem. Og ellers, Ebbe, så havde vi jo det spørgsmål, eller hvad vil du sige, nu afbryder dig? Ja, der var det der spørgsmål fra starten af, ja, som handlede om introverte og ekstroverte. Jeg kan ikke huske helt, hvad det relaterede sig til, om det var noget med... Det er i forhold til, hvad hedder det, STT-teorien, altså de der tre behov, der er i den om autonomi og kompetence og relationer. Hvis nu man er, altså, har en type, som er introvert eller ekstrovert, altså hvilken betydning det har i det? Det er jo altså sådan, ja. Ja. Jeg har ikke lige set en kobling mellem introvert, ekstrovert og STT, men der er en amerikansk forsker, der hedder Adam Grant, som har været ude og sige noget om, at introvert og ekstrovert er måske en lidt forkert måde at opstille det på, at vi alle sammen, altså en eller anden grad har vi alle sammen brug for de her relationer. Altså det er langt det færreste, som kan fungere som eneboer. Men nogle mennesker får mere energi af at komme ud, og andre mennesker
har mere brug for en gang imellem at trække sig og ligesom lade op, ikke? Og det er så det, vi kalder det introverte. Så det er ikke sådan, at man er introvert hele tiden, kan man sige. At det introverte har også brug for at komme ud, også brug for at være del af noget, også brug for relationer. Men de bruger nogle gange mere energi på det, og har nogle gange mere brug for også at kunne trække sig igen. Og være derhjemme og være lidt alene og gå en tur alene eller tage på Ødegård, eller hvor man nu tager hen og tanker op. Men i udgangspunktet har vi det samme behov, men der er altså nogle mennesker, som bruger mere energi, når de er sammen med andre mennesker, og derfor har mere behov for at trække sig. Og det er der, det introverte kommer ind. I forhold til lykkeforskning, så kan man se, at de udadvendte har en lille smule højere grad af livstilfredshed og lykke end de indadvendte. Men man kan faktisk godt fake udadvendthed ved at lade som om, at man er udadvendt. Lad os nu sige, at man går til en almindelig reception, det kan man så ikke lige nu her, men hvis der var en almindelig reception, så kan man række hånden frem og sige, pæk på dig, jeg har vist ikke hilst på dig. Og det her, det er noget, man måske har indstuderet, noget, man har lært at sige, så lader man som om, at man er udadvendt. Og så får man det samme benefit, som de udadvendte. Så udadvendthed, det kan man altså fake. Ja, så tænker jeg, Ebbe, at det handler jo også om den oplevelse. Altså, hvad oplever man? Oplever man at være en del af et fællesskab? Altså, at kunne relatere sig til den gruppe? Og der kan en introvert person jo sagtens sidde og ikke sige så meget, men opleve at have meget respekt i gruppen, og at folk anerkender vedkommende, uden at man den introvert behøver at være den, der siger mest hele tiden. Så det der med at opleve, at man er en del af et fællesskab, det kan både den ekstrovert og den introverte opleve. Men selvfølgelig have forskellige oplevelser af det, og man kan overveje, eller man kan tænke, hvis en introvert sidder der ikke siger så meget, kan vide, om de så oplever at være en del af fællesskabet. Men hvis de har den oplevelse, så vil det være godt for dem ind i det her behov. Ja. Der er et spørgsmål til her, Ebbe, som jeg tænker, vi lige kan nå her til sidst. Der står her, jeg kom til at tænke på, at når man er stresset og prøver at gøre noget godt for sig selv, så har jeg en tendens til dårlig samvittighed over, at jeg burde gennemføre mine opgaver i stedet. Og det tænker jeg, mange af os kan ikke genkende det til. At der er sådan noget, lidt, hvad kalder man sådan noget, ting der slås, skal man gøre det gode, eller er tvunget til det? Hvad tænker du? Altså jeg har jo for eksempel tendens til lidt overspringshandlinger, hvis jeg er lidt stresset, og det er noget, der virker svært, så kan jeg godt komme til at gøre noget andet. Men så kan jeg være meget, meget produktiv, når jeg springer hen til noget andet, og få lavet det i stedet for. Så jeg kan også have en tendens til det, man kalder målkonflikt, at jeg har så mange mål, at det er urealistisk, jeg kan ikke nå dem alle sammen samtidig. Det kan ikke lade sig gøre. Og så går jeg og laver lidt på det ene, og lidt på det andet projekt, og lidt på det tredje projekt, og så når jeg ikke rigtig i mål med nogen af dem, og så går jeg og har dårlig samvittighed over det, der ligger, og ikke bliver noget færdigt. Og det der er løsningen, når man har målkonflikter, det er at skrue ned for nogle mål. Det, altså man skal lave det, man kalder et goal hierarchy, et målhierarchi, hvor man prøver at sige, hvad er mit mest overordnede mål, og hvad er så delmål til det, og hvad er delmål til det, og så videre. Og hvis der så er nogle mål, som slet ikke passer ind i det der hierarki, så må de altså ud, så må de vente til et senere tidspunkt i livet, eller helt ud. Men det, der ofte sker, det er, at folk har konkurrerende målhierarkier. Der er flere ting, de gerne vil, og så er det, at de går hen og spænder ben for sig selv, og kan opleve den her dårlige samvittighed over, at man bliver presset, det kan ikke lade sig gøre, og jeg burde jo kunne nå det, jeg kan ikke nå det, og så videre. Så det er noget med at prøve at hvad kan man sige, få tingene prioriteret i forhold til hinanden, så man ikke ender i de der målkonflikter, hvor man så kan udløse den dårlige samvittighed over ikke at kunne få tingene til at hænge sammen. Men det er lettere sagt end gjort, fordi jeg kæmper jo også selv med det. Men det er lidt det, som er i hvert fald en af anbefalingerne. Så skal man læse om det, så altså er der, jeg ved ikke om det er et helt kapitel, men der er i hvert fald en del af et kapitel i den bog, som på dansk hedder GNIST, som på engelsk hedder GRIT, GRIT på engelsk, hvis man læser der, eller på dansk er oversat med GNIST, skrevet af Angela Duckworth, som skriver om det her med målhierarkier, hvordan man kan arbejde med det. Og Ebbe, så er der et sidste spørgsmål her, eller det kan godt være, der kommer flere, men jeg tror i hvert fald, det er det aller sidste, vi kan nå. Der er en, der skriver det her med, at det er svært at være vidne til kollegaer, som har det dårligt og som mistrives på grund af den her hjemmearbejdsplads. Og det er jo det er ikke et spørgsmål, det er måske mere en observation eller en beskrivelse, men jeg tænker, at der er mange af de ting, du har været inde på i dag, som måske forhåbentlig kunne være med til, altså hvor man som kollega kunne prøve at hjælpe til, at man måske fik en højere trivsel. Især hvis folk vil snakke om det, altså hvis jeg kan se, at du ikke har det så godt, og vi har et godt åbent forhold, så, og jeg kan spørge lidt ind til det, om Torsten, hvordan går det, altså er du okay, og kan jeg gøre noget for at hjælpe?
Fordi hvis jeg prøver at prakke dig en hjælp på, som du slet ikke har brug for, altså, så gør det jo måske bare ondt værre. Ikke? Men hvis du fortæller mig, at du sidder derhjemme og føler dig lidt ensom, ikke? Fordi at nu er du flyttet til en by, hvor du slet ikke kender nogen for at arbejde der, og så du har ikke så mange venner lige i nærheden, og så videre. Jamen, kan jeg gøre noget? Kan jeg på nogen måde være til hjælp? Så jeg tror, jeg vil spørge lidt ind til det, hvis man altså har en relation, hvor man kan spørge ind til det. Fordi selvfølgelig er det svært at se på nogle andre, der får det skidt. Altså hvis man er et helt almindeligt empatisk menneske, så når man kigger på nogen, der har det svært, så vil man selv kunne få det svært. Så følelser smitter rigtig, rigtig meget. Både positive og negative følelser, det der forskning, der viser. Men man kan så også, hvis jeg har det bedre, end Torsten har det, så kan mine positive følelser jo også smitte ham. Så jeg kan prøve at være den, der er med til at trække ham op, hvis det er ham, der har det svært. Så jeg vil prøve at se, om jeg kunne smitte, og prøve at se, om jeg kunne hjælpe, hvis det kan lade sig gøre. Men det er jo ikke alle, der har lyst til at tale om det, så det må afhænge lidt af hvem det er, og hvad slags relation man har. Ja, tak for det, Ebbe. Der er sådan et minuts tid tilbage her, jeg tænker, lad os runde af. Kan vi hoppe videre til de næste slides? Der er nogle refleksionsspørgsmål, som vi bare vil give jer med hjem. Næste slide. Så vi har to slags refleksionsspørgsmål, som I kan tage med hjem, hvis I gerne vil arbejde videre med det her. Så ideen er lidt, at I kan tale med nogle af jeres kollegaer om noget af det her fra webinaret, så det måske i højere grad kan få, hvad kan man sige, blive implementeret og få betydning for jer. Det var i hvert fald ideen, da vi blev bedt om at lave de her webinarer. Så der er de her refleksionsspørgsmål, og så er der også refleksionsspørgsmål på den næste slide. Og så til allersidst, hvor kan man lære mere, hvis vi lige hopper videre. Så hvor kan man lære mere? Vi har nogle litteraturlister. Jeg har to litteraturlister. Der er en litteraturliste om motivation, og så er der en litteraturliste om arbejdsglæde. Og de ligger altså også inde i det materiale, som I kan downloade, hvis I har lyst til at læse noget mere om det. Så det var alt for i dag. Jeg håber, I føler, at I fik noget viden, I fik nogle værktøjer og så lidt inspiration til, hvor man kunne lære mere. Men det var i hvert fald det, vi lovede jer i starten af webinaret her. Ja, så vil jeg også sige tak, Ebbe, for din tid og alt den gode viden, du har delt ud af. Og tak, fordi I lyttede med. Jeg beklager, at der har været lidt teknikbøvl undervejs, ja. men sådan er virkelig nogle gange, at vi rammer ind i det. Så heldigvis sker det ikke så tit, og jeg beklager, at det så skulle være jer, der blev udsat for den her sjældne gang. Men god weekend til jer derude, når I når dertil, og tak for i dag.